Og velkommen til den her video. I dag der er det mandag den 4. november, a.k.a. mig og Thomas er faktisk månedsdag. Ikke fordi vi sådan efterhånden tænker så meget over det, men jeg plejer gerne lige at tænke over det her i november, fordi der har vi sådan halvårsdag. Så hele 5,5 år har vi nyt hinandens selskab og kunne kalde hinanden kærester. Det er lidt crazy. På den ene side føler jeg, at vi har været sammen for altid, og på den anden side så er jeg sådan... Hvor blev tiden af-agtig. Men i dag, der bliver det lidt sådan en arbejdsdag, men en hyggelig en af slagsen, fordi Maiken kommer her lige om 10 minutters tid, og så går turen altså til København. Vi skal nemlig skyde content til Ayla, jeg må hellere sige reklame for min egen virksomhed. Og hvis ikke du ved, hvad Ayla er, så er du virkelig gået glip af noget. Men jeg ejer hjemmesiden www.ayla.dk, som altså sælger en masse flot og fedt kvinde, tøj og smykker osv. Så hop ind igen og tjek den ud. Men jeg tænkte altså, at det kunne være lidt hyggeligt at tage jer med på sådan en her dag. Hvis I har set min sidste video, så ved I, at mit øje havde lidt op. Det er blevet bedre, det håber I kan se, men det er ikke gået helt væk nu. Men heldigvis er det blevet bedre, for jeg frygtede lidt, at jeg skulle lige ind min tosse på det her shoot. Jeg har altså pakket noget tøj her, nogle outfits fra shoppen, det ligger lige nedenunder. Og et par sneaks. Jeg skal have et par støvler på, men jeg skal også have et par sneaks med, sådan så man har lidt at vælge imellem. Og så har jeg lige min egen strikvest med her, som vi også skal skyde nogle billeder af, men den vil jeg bare ikke lige lægge ned sammen med tøjet, som ikke er mit tøj. Så det bliver bare mega nice. Ikke mindst? Ja. Så lad os egentlig bare se at komme afsted, og så håber jeg egentlig bare, at I har lyst til at følge med i den her video. Så er vi kommet til Schopenhavn, og har lige skudt første outfit og en kampagne, som jeg lige selv skulle lave. Nu bliver vi kørt ned og cykler her. Men vi er lige ved søerne og skal lige ind og have lidt brunch, mad, hygge. Nu her på, jeg tror den hedder Café Livingstone. Jeg ved ikke, om den hedder café foran. Den hedder i hvert fald noget med Livingstone. Livingstone. Ja, så er vi alligevel været der. Mums, er du sulten? Ja, og for kaffe. Ja, ja, varm kaffe. Vi har spist og skudt det første outfit, så nu går vi lige og leder efter. Tror jeg. Så, men jeg tog i alt. Ja. Og nu går vi lige og leder efter en flot bygning eller væg til næste outfit. Vi har heldigvis ikke så mange outfits, fordi jeg har prøvet at være lidt klog og tænke over, hvor meget jeg kan og hvor meget jeg kan passe og alt sådan noget. Så kryds lige fingre for, at vi finder en flot, sådan lidt mørk bygning, fordi det, ja, det passer bedst til den næste outfit. Så er vi simpelthen kommet hjem fra København. Vi fik skudt sådan nogenlunde de outfits, vi skulle på nær lige et, fordi det så sgu ikke så godt ud, som jeg lige havde regnet med, nu når at, min mave blev lidt stor. Men ellers var det altså en stor succes, og jeg fik sat Maiken af hjemme hos os. Og nu er jeg lige blevet nødt til at køre ned på lageret for at pakke, fordi der er kommet en dejlig masse ordre i weekenden. Og vi skal til misdannelsescanning i morgen, så jeg har simpelthen ikke kunnet nå. Altså jeg synes, det ville gå for lang tid, hvis jeg skulle vente med at pakke ordrene til i morgen. Og så er der også lige kommet en masse varer samtidig her. Så jeg arbejder lige lidt længere i dag. Sådan er det. Det er jo bare dejligt, at der kommer ordre ind. Så lad os egentlig bare se at få pakket, så at jeg også kan komme hjem igen og holde lidt fyraften. Jeg er kommet hjem efter en lang, men
dejlig og produktiv dag. Klokken er lidt over 5 nu, så jeg er godt smadret, må man nok sige. Og mit øje begynder også at tænke sig lidt tosset igen. Det har altså været sådan rimelig okay i løbet af dagen, hvilket var rart. Men for ikke svært ind, så har jeg stadig lige noget arbejde, jeg skal ordne. Så det vil jeg lige sidde og gøre herinde på kontoret nu. Og så tænker jeg også, at jeg filmer i morgen, fordi i morgen der skal vi nemlig til misdannelsescanning. For første gang nogensinde, så er jeg faktisk mere spændt end nervøs. Altså jeg er lidt nervøs i forhold til sådan, jeg håber selvfølgelig alt er godt, men i forhold til om han stadig er i live derinde, så var vi ude for en bilulykke i sidste uge. Alt er godt, ingen kom til skade. Men det gjorde, at vi lige var et smut forbi sygehuset og bare lige få tjekket hans hjertelyd. Så vi så ham ikke, men vi fik bare lige hørt hjertelyden, og der var alt fint. Så det var så kun 8 dage siden, og det gør så, at man ved, at han i hvert fald havde det godt der. Så nu er egentlig bare slut videoen for i dag, og så ses vi bare igen i morgen. Til en meget spændende dag. Så er det blevet en ny dag. Og hvad skal vi i dag? Vi skal have en kage. Vi er på vej til misdannelsescanning. Ja, simpelthen. MD-scanning, misdannelsescanning, gennemscanning. Det bliver kaldt mange mærkelige ting. Men det skal vi, og det er lidt vildt. Så faktisk er jeg ikke mega nervøs. Jeg er mere sådan spændt, men altså, man er nok altid en lille smule nervøs. Fordi jeg føler sgu aldrig, man kan føle sig helt sikker. Lad os bare se at komme afsted og få det overstået, og så krydse lige fingre for, at alt er vel. Så er vi kommet glade ud på den anden side her, og totalt vel lykket og vel overstået misdannelsescanning. Gud, hvor er det rart. Og en kæmpe, kæmpe bøvs. Og en kæmpe, kæmpe milepæl. Altså, det er jo for vildt. Som altid, så var han mega stædig og gad ikke at vise sit ansigt. Vi fik lige set ham lidt til sidst, og det har I også lige set på en video her. Men ellers så vil han helst bare gerne ligge med ryggen til, når han bliver scannet. Men alt var godt. Min moderkage ligger bagved ham, altså ind mod min ryg. Så jeg har også mærket ham et par gange sådan efterhånden, men har været lidt i tvivl. Men så i går aftes, der gav han den altså fuld smadre. Og der var man absolut ikke i tvivl om, at det var ham, og der kunne Thomas også mærke det. Så det er ret vildt og livsbekræftende. Og endnu mere livsbekræftende, så lige at se ham nu her i dag også. Det er for vildt. Så vi er glade, og det er dejligt. Og ja, alt er bare godt. Så nu skal vi lige i Netto og få handlet ind. Ding. Og hente nogle pakker, som faktisk er noget til lille mand. Så det kan vi lige unboxe bagefter. Så kom vi hjem, og jeg har lige fået pakket alle madvarerne ud og lige ryddet lidt op og sådan. Og så tænkte jeg, at jeg lige vil pakke den her pakke ud mere. Jeg havde håbet, at jeg skulle have 2 pakker, men der stod nemlig, at den ene ville blive leveret i dag, men det nåede den altså ikke, så det er typisk. Det jeg simpelthen har bestilt, det er en ulddragt fra Joha i den her, hvad hedder den, et eller andet, melange. Jeg har valgt den i den her sådan lidt brunlige farve, og der er det jo altså muligt, at de kan have fusserne ude, men deres fødder kan altså også lukkes ind her i dragten. Jeg har bare hørt mega godt om den her dragt, og så har vi jo futterne til. Jeg har valgt at købe den i den, der hedder størrelse 56-62, så selvom jeg jo godt ved, at den er alt for stor til lige nu han er lille, så tænker jeg, at det går. Altså sådan, så må vi smøre armene lidt op, eller et eller andet, hvad ved jeg, fordi den koster alligevel lidt, men den var sat ned med 30%, så det var derfor, jeg slog til. Og så tænker jeg ikke, det gør noget, han kan bruge den længere tid. Så ja, så det var jo altså et godt køb, og jeg synes også, at det går fremad med alle de her ting. Så efterhånden krydser en del af på vores liste, og det er bare dejligt. Og specielt nu også, når man kan bare se, at han trives derudaf. Altså det er virkelig, virkelig dejligt. Så nu vil jeg få spist mig noget frokost, og jeg tænker egentlig, at jeg vil afslutte videoen her. Jeg synes bare lige, at jeg skulle få det med her med misdannelsescanning. Så hvis du har set med helt hertil, så hop ned og skriv Joha i kommentarfeltet, fordi så ved jeg i hvert fald, at
I har set med helt til slut. Husk endelig at like den her video, hvis du kunne lide den. Husk endelig også at subscribe til min kanal, og eventuelt tryk på klokken. Nu er noget færdig. Så får du en notifikation hver gang, at jeg uploader en ny video. Tusind tak, fordi du har set med, og så ses vi altså bare i min næste video. Hej!